Ja, så det sent, eller ja, faktisk ikke så sent, klokken er sådan 9:30. Og ja, jeg sidder her og tænker på alle de ting, som jeg synes, jeg skulle have tilføjet, som jeg synes, jeg skulle have rettet i den første bog. Og jeg tror, det bitter lidt. Jeg har lyst til bare at lave det hele om og ændre alt. Og sådan, jeg tror ikke rigtig, der er noget, som egentlig kan forberede en på at blive udgivet. Det er sådan, man bruger så lang tid på at arbejde på det, og så lige pludselig så er det ligesom bare ude af hænderne, og man kan ikke rigtig gøre noget ved det længere. Og den kommer ud, og folk kan faktisk læse den, sådan rigtig læse den, og sige noget om den. Og det var sådan, ja. Jeg ved ikke, ja, jeg forventede vel også et eller andet sted, at jeg ville have det. Det er sådan en virkelig, virkelig underlig følelse, fordi på den ene side er det helt vildt fedt at blive udgivet. Det er sådan helt vildt fedt at tænke, det her, det har jeg lavet, det her har jeg skrevet. Og så står jeg der på bogforum og holder bogen og ser på bogen og bare sådan, et andet sted kan man bare slet ikke relatere til den lige pludselig, men jeg var sådan helt, det er noget, jeg har lavet det her. Altså, ja, det er selvfølgelig mig, der har trudt bogen og lavet forsiden, og den ser så ud, som den ser ud, men hvad er den der, og måske der er derfor, man bare smider den sted, at man kan ikke helt forstå det. Jeg synes ikke helt, det giver mening et eller andet sted, at jeg står med den, og måske er det også derfor, man så bare, man går hen og tænker, hvordan kunne det her lade sig gøre? Der er jo alle de her ting, der er alle de her problemer, der er jo alle de her, jeg har ikke lyst til at sige plothuller, men der er bare alle de her underlige, mærkelige, forkerte ting i den, som ikke burde være der, som det burde slet ikke kunne blive udgivet. Og måske er det virkelig bare sådan, ja, måske er det ikke nødvendigvis, fordi det er en dårlig bog. Fordi et eller andet sted, så tror jeg aldrig, at jeg kan skrive noget, som jeg bliver rigtig tilfreds med. Fordi problemet er jo, at man kan jo ikke skrive perfektion. Så længe man er et levende menneske, måske også underlig formulering, men altså så længe man er et menneske, så kan man jo ikke skrive noget, der er perfekt. Man kan jo ikke lave noget, der er perfekt. Og det er bare så problematisk, når man så sidder i en situation, hvor man tænker, den her burde være perfekt, hvorfor er den ikke perfekt? Hvorfor kom den igennem nåleøjet til at starte med? Jeg forstår det ikke. Det giver ingen mening. Hvad er det, folk kan lide ved det? Hvad er det, der giver mening? Og måske, og så får man de der sådan virkelig absurde tanker, sådan, måske har forladet bare ladet den sådan gå igennem, uden sådan faktisk at læse den, uden at kigge den igennem først. Og så skal de bare sådan, vi skal bare skynde os at have den trykt. Og det giver jo heller ikke nogen fucking mening, fordi altså forladet vil jo forhåbentlig gerne tjene nogle penge på den, ikke? Så forhåbentlig har de da kigget, altså. Så ja, selvfølgelig har de kigget det igennem, og ligesom været sådan, det er noget, vi kan stå inden for det her, det giver mening det her. Og alligevel er man bare sådan, nej, det giver ikke mening. de har ikke set det, for så havde de også set alle de her problemer, som jeg ser, og som jeg synes skal rettes og laves om. Og okay, men ja. Så jamen, ja. Det på en side af det, som sagt, sådan mega frustrerende, mega stressende, mega forfærdelig. At vide, at den er ude nu, at man kan ikke lave mere om, man kan ikke ændre mere, man kan ikke ligesom få anmeldernes feedback, og så er sådan, okay, så går jeg hen og retter den. For det kan man ikke nu, man kan ikke rette den, man kan ikke lave det om. Og det er også, altså, når man har skrevet den, så man ser bare alle de der fejl, eller ting, som man selv synes er fejl. Og
det er jo ikke nødvendigt, at altså andre folk ser jo ikke nødvendigvis de fejl overhovedet, og selv hvis de ser dem, så anser de dem måske ikke for at være fejl, måske anser de dem for at være noget helt almindeligt, eller sådan, eller måske ligefrem noget godt, så ja, det ved jeg ikke, det synes jeg måske er stramt en smule. Så det er en forfærdelig tanke et eller andet sted at blive udgivet, men samtidig er det så også, altså, nu er den ude, nu der er ikke nogen vej tilbage, der er ikke nogen måde at fastholde sig selv på, altså, det er ude af min kontrol nu, og man er ligesom bare nødt til at lade det flyde ud, og så fokusere på det næste, og det er måske det, jeg godt kan lide ved det, det er, at jeg kan ikke arbejde mere på den. Jeg er nødt til at arbejde på den næste. Jeg kan ikke blive mere fortryde og lave om og ændre. Det er stadigvæk en forfærdelig tanke, men det er også en rar tanke. Det er også en rar tanke, ligesom eller ingen rar tanke, det er bare rart at være tvunget til at bevæge sig videre. Det er rart at blive tvunget til ikke at sidde fast i den samme historie, i det samme plot hele tiden. Jeg har det sådan mellem himmel og helvede, at hvordan skal man sige det, at det er bare en historie, jeg bare ikke kan slippe. Jeg kan ikke lade være med hele tiden at ville skrive på den, og så er det bare også hårdt, hvis man så sidder med den samme første bog i alt for lang tid, og skriver på den. Altså det er bare rart, endelig at kunne komme videre et eller andet sted. Og ligesom er sådan, okay, der er en ende på det her. Jeg kommer ikke til at sidde med det her for evigt. Og når jeg engang er færdig med det, hvilket nok bliver sådan noget tid, nogle år højst sandsynligvis. Jeg planlægger, der skal være 6 bøger. Så det bliver lidt noget arbejde. Men ja, det er bare rart. Men så sad jeg her til aften, efter at have været til bogforum, fordi hold nu fast. Det var fandme også lidt af en oplevelse. Det er helt underligt. Jeg har aldrig været på bogforum før, så det var selvfølgelig også lidt en oplevelse. Det var ikke rigtig noget for mig, tror jeg. Altså bare sådan en gæst. Det var lidt voldsomt. Men nu var jeg jo også om lørdagen, og der var bare folk over det hele. Jeg kunne slet ikke have det. Jeg har sådan lidt angstproblemer og sådan noget, så alle de der mennesker, det hylede mig bare rimelig meget ud af den. Så det meste af min tid blev egentlig brugt på at sidde op ad en væg og spille på min telefon, eller på at gå udenfor. Og bare være udenfor, fordi shit, man. Men til gengæld så kom jeg over, og jeg fik endelig, jeg kom over til forårets stand, og jeg fik endelig holdt bogen. Jeg har ikke fået bogen endnu, den er forhåbentlig ved at blive sendt nu. Men jeg fik endelig holdt bogen, og jeg tænkte, okay, når jeg holder bogen, så bliver det sådan mere virkelig. Jeg kan bare slet ikke. Men ja, så snakkede jeg med Irene fra Boghunden. Hun interviewede mig. Det var meget sjovt. Jeg studerer antropologi, så jeg er egentlig vant til at være den interviewer. Jeg tror, jeg var ikke så tilfreds med min egen præstation under interviewet. Jeg synes, jeg skulle snakke meget længere. Jeg synes, jeg snakkede alt for lidt. Det var lidt skidt. Men der var nogle ting, som jeg sådan bagefter tænkte, fuck, det fik jeg ikke nævnt. Det skulle jeg da have snakket om, det kunne da have givet noget mere tid. Men det var meget sjovt, det var hyggeligt, det var fedt at kunne snakke om bogen endelig. Jeg var sådan, ja, det er noget, jeg har lavet det her. Og der sad en et par stykker og ville gerne høre om det. Jeg tror også til stedet, altså var nok måske lige Renes fortjeneste. Dem jeg havde snakket med, de kunne ikke komme, så det var lidt skidt. Men til gengæld det var også meget rart. Så bare være sådan 4-6 stykker, eller sådan noget deromkring. Så snakke med dem. Fortælle om bogen. Svare på nogle af deres spørgsmål. Det var meget hyggeligt. Men sådan, og så lave signering bagefter. Sådan, skrive i min egen bog til nogen, og
Igen, endnu en ting, jeg aldrig sådan har prøvet før. Hold da fast, mand. Det var... Og igen sådan at skrive, og jeg sådan, ej, fuck, altså, den her signering, den ser bare slet ikke så godt skrevet ud, som alle andre forfattere, altså. Måske er jeg bare en person, der er pessimistisk sådan generelt. Måske kan jeg bare ikke blive tilfreds. Jeg tror, det er sådan en situation, jeg er ude i. Jeg bliver bare aldrig tilfreds med noget. Ikke når det kommer til bogen, i hvert fald. Altså, til mine eksamener, der kan jeg være sådan, ja, det er fint. Jeg skal bare have total. men med det her, det er bare, jeg har det som om, jeg aldrig bliver tilfreds med det sådan, signering, interview, bogen i sig selv, jeg bliver bare aldrig tilfreds. Og så samtidig bliver jeg også mega tilfreds, fordi samtidig er det også bare mega vildt et eller andet sted, og sådan at jeg må komme, og jeg må tale om min bog, og jeg må skrive signering i min bog, og folk vil gerne have den, folk vil købe den, og sådan, og da jeg kom hen til forlaget, der fik jeg også sådan at vide, at de havde fået solgt sådan 6 bøger, og jeg var sådan, 6 bøger, der er 6 folk, der har købt min bog. Jeg var sådan, det er så nice. Og så et eller andet sted der i hovedet, der er sådan lidt, jeg håber, der kommer til at være flere end 6 folk, der køber den. Det er virkelig underligt. Men ja, altså, det har bare været sådan mega stressende, synes jeg, i weekenden her, og sådan. Så lå jeg her til aftes og tænkte sådan på alle de ting, jeg synes var forkerte, og alle de ting, jeg synes skulle rettes på, og hvad vil læserne synes, og hvad vil læserne kritisere, og sådan noget frem til, at det var dumt, at det er jo ikke læserne, som jeg skal skrive for. Det ser altså, nu er ikke ligefrem, der er heller ikke så mange læsere endnu, kan man sige. Så det er også sådan lidt voldsomt at bekymre sig på en eller anden måde. Jeg skal bare koncentrere mig om at skrive, fordi jeg ved jo også godt, at selv hvis den ikke bliver godt modtaget, altså, så kommer jeg jo ikke til at lade være med at skrive for den. Jeg kommer jo til at blive ved. Jeg kan ikke stoppe nu. Jeg har skrevet på den her serie i 8 år. Jeg kan ikke fucking stoppe det. Jeg er nødt til at skrive på den her historie. Jeg er nødt til at skrive den færdig. Og så ja. Og ja, jeg ved, det bliver mega surt, hvis det sådan bare er en masse dårlige anmeldelser. Jeg bare bliver mere og mere sådan, fuck, forfatter, det var så ikke det, jeg skulle være. Men samtidig er jeg også bare, at jeg kommer ikke til at stoppe med at skrive den. Så, og sådan, nu har jeg brugt 12 minutter på at klappe om det her, for at komme hen til en egentlig pointe, som jeg egentlig ville snakke om, hvilket var, at så jeg sad og tænkte på det, og sådan, jeg er så negativ, jeg er så fucking negativ lige nu, så nu vil jeg bare filme mig selv, og så vil jeg sådan sige, skal vi sige 3 ting, jeg godt kan lide ved mine 2 hovedpersoner. 3 ting, jeg godt kan lide ved Daniel, og 3 ting, jeg godt kan lide ved Lester. Altså ved dem som karakterer i forhold til mig og min skrivning. Jeg er sikker på folk, der læser bogen, de serier. Så er det sikkert der nogle andre ting, de godt kan lide. Men ja, jeg er nået frem til, at jeg er nødt til at sige et eller andet positivt. For ellers så bliver jeg bliver så ophængt i bare at være besat af det der perfekte noget. Så ja, 3 ting, jeg godt kan lide ved Lester, og 3 ting, jeg godt kan lide ved Daniel.